Nå. Jeg har de her 3, og jeg synes, at farverne er, ja, det er simpelthen for kedelige og ferske og alt muligt. Så nu har jeg fundet mig 3 lidt sprælske farver, og nu, jeg kunne ikke helt finde ud af, om der skulle den samme på dem alle sammen, eller hvad. Nu prøver jeg 3 forskellige. Og jeg har selvfølgelig mit testkort, og så har jeg lige lavet mig sådan nogle klar til at stemple med. Og jeg har taget nogle af mine favoritter. Det er den der fra Lavinia, den der. Og så synes jeg faktisk, at den der lille, den passede, der var noget i forvejen, der passede i mønstret, så den har jeg prøvet at tage med også. Så nu skal vi se, hvordan det bliver. Vi prøver. Teste. Hvad farve skal vi vælge først? Jeg tror, jeg tager en orange. Så skal vi lige se. Den har allerede ret fyldt ud her. Så jeg skal nok ikke have noget, der er alt for fyldt. Jeg tror, jeg tager denne her og lige prøver. Ja. Det kan jeg godt lide. Så er spørgsmålet, hvor den skal sidde. Jeg synes, at vi skal have dem ind i midten. Jeg har en blyantstreg hernede, og der prøver jeg at sætte den så vidt muligt oven på den. Ja. Så drejer vi den, og så er der en blyantstreg mere. Noget af det, der er vigtigt, når man laver dem her, det er at komme nogenlunde ens ind i afstanden i forhold til midten. Godt se her, der er nogle af de der buer, der sådan ser lidt. Nu kan jeg se her, de er jo faktisk, de buer faktisk de der, så de vil aldrig kunne komme til at sidde lige split i midten. Ja, så ser vi lige den her. Ja. Og der. Ja, det hjalp gevaldigt, synes jeg. Det er gevaldigt. Spørgsmålet er, om vi lige skal have den, jeg har fundet her. Det er den der. Den er ikke så udtalt, men den giver lige lidt der. Ja, det kan I se. Det er jo klart, den skal sidde her. Og igen, så ved jeg, at der sidder blyantstreg. Jeg kan ikke se den så meget mere nu, men det gør heller ikke så meget. Og så beslutter jeg mig til, at jeg gerne vil have den så langt ud som muligt der. Og så husker jeg nogenlunde, hvor jeg har sat den. Sådan, så når jeg vender her, så bliver det nogenlunde ens. Sådan. Jeg kan lige lidt orange på her. Det skal man lige passe lidt på. Det var lidt ærgerligt at få en finger på her. Når den nu ender med at blive så pæn. Hvis jeg selv skal sige det. Og det skal man jo nogle gange. Så. Nu synes jeg, den har jeg fået lige det, den skulle. Og så lægger jeg lige den der op. Lukker den orange. Og så skal jeg bare lige huske på et tidspunkt at skrive Spiced Marmalade herover på, så jeg ved, hvad det er for en, hvis jeg nu vil bruge de her farver igen. Godt, så går vi til den næste. Jeg skal lige have renset. Det gør jeg bare med vand. Sådan. Og så var det den der. Sådan. Så skal vi have den der er meget grøn på i forvejen. Jeg tror jeg tager, nej, det tror jeg ikke jeg gør. Jeg tror jeg tager den der, ja. Sådan er det sådan nogle gange, så kan man lige ombestemme sig. Og her skal vi i hvert fald bruge, se, der sidder de der mange af dem der er magen til, men spørgsmålet er, hvad vi skal have ind i midten. Om det skal være den lange, lidt tykke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg prøver det i den her.
også godt være en slags farve. Den er godt nok meget. Lad mig lige se, hvis jeg gør sådan der. Ja, det tror jeg er bedre. Den blev meget mørk. Jeg tror, jeg laver også det som ghost tryk. Sådan. Og så prøver jeg at lave det lige midt i blyantstregen. Jeg kom lige til at rykke der lidt. Kunne I se det? Det går. Det går. Ej, nu glemte jeg ghosten. Oh my god. Nå. Ja. Så blev den meget mørkere. Nu bliver jeg jo nødt til at fortsætte med det. Ellers så ser det jo mystisk ud. Og så må jeg hen bagefter og se, om jeg kan dobbelttrykke. Nå, jamen sådan er det nogle gange, når man ikke lige koncentrerer sig. Nå, tror jeg kan det. Det er meget spændende. Det er meget spændende. Ja, der er ikke andet at gøre end bare at prøve. Det kunne jeg ikke. Nå, men sådan er det jo indimellem. Spørgsmål om jeg lige skulle lave sådan en. Ja, det bliver jeg jo nødt til næsten nu. For at de skal se ens ud. Så bliver de andre også lidt fuzzy. Så kan man ikke se. Så. Det synes jeg da redder meget godt. Og så var det denne her. Den blev vi jo også nødt til nu at lade i den mørke. Det spørgsmål, skal det være der? Ej, vi skal have den herned. Jeg skal lige se bare. Jeg tror, jeg vil have den. Ja, eller skal vi vende den om? Det tror jeg gør. Sådan. Ja. Og der. Ja, den blev i hvert fald lidt mere interessant end før. Og det var jo det, der var meningen. Så det kan jeg da kun være tilfreds med. Eller, jeg ved ikke lige, hvor vild jeg er med det der. Nu prøver vi det her af. Godt, så skal vi lige have gjort rent igen. Lidt mere vand. Jeg bruger bare sådan en gammel deodorant flaske. Og det var den der lille. Nå, så bliver det spændende at se den sidste. Ja, nå, og den her hedder Pine Needles, og den her hedder Uncharted Mariner, og det er Distress Oxide, som jo er lidt kalket i det, hvis man kan sige det sådan. Nu er spørgsmålet lige, hvad vi skal her. Der er jo ret mange allerede af sådan nogle sjove bølger, så det kunne være, at vi skulle tage den der. Spørgsmålet er bare, den bliver den jo blå. Nej, jeg tror alligevel, jeg tager den der. Skal jeg prøve lige? Nogle gange kan man mærke, at den kommer herover på. Ja. Spørgsmålet om jeg skulle vende den om, så den sad. Ja. Ja, nogle gange skal man vende tingene om. Midten og i midten. Sådan, og så finder jeg blyantstregen og i midten her. Nu har jeg noget på det. Det vil jeg altså simpelthen ikke have ned på min. Jeg ikke risikere at komme med. Sådan. Igen, så det er ja, her midten, og så midten der, og midten der. Prøver jeg at finde. Sådan. Og sådan.
Sådan. Der kommer lige ved at flytte den. Nå, jeg nåede lige. I like. Den her blev god. Godt, så skal vi have lidt mere, ikke? Godt have lidt mere. Er det den her, der skal være? Det er... Nå, jeg tror, at vi skal ud i den her. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil have den lige derinde i midten. Herude, jeg synes, jeg godt lide det der, så hvis jeg nu dækker det til, så spørgsmålet er, om jeg bare lige skulle lave sådan en lille en. Skal jeg lige prøve at se her. Ja, jeg tror simpelthen, at den får lige lidt her, bare sådan som kant. Ja. Så nu er jeg nødt til at trykke 8 gange her, for at det ligesom skal have sådan. Sådan. Og den sidste. Okay, den synes jeg blev lækker. Nå, ja, så kan jeg jo lige lave status. Jeg altså lige har vasket dem her. Ja. Jeg kan nok bedst lide denne her. Og den her synes jeg også er blevet ret fin. Den her, den er nok bare ikke færdig. Sådan er det jo, når man så laver noget. Så,